direkte fra Afrika. Her kommer Jungle Jim. Jeg ved det. Det er kommet. Prøv lige at se. Ej, nej, nej, nej. Med mine sure tæer. Ej, altså. Jeg er altså helt sikker på, at jeg så en tryllestav, da jeg pakkede kufferten. Jo, vent lidt, der var den. Der var den, sørme. Så kan vi trylle. Whee! Bombo, bombo, jumbo. Og nu skal I bare se. Ej, hvor er jeg altså spændt. Er du også spændt? Ligesom mig. Sagde jeg ikke til, at jeg ikke kunne lide edderkopper. Og så er det. Hvor er den blevet af? Jeg ved det simpelthen ikke. Hvad? På mig! Nej! Ah! Ah! Nej! Nej! Jungle Jim, han siger... Hej, hej alle sammen! Tak. Tak, Jungle Jim. Og til sidst, det er fra Sønderjylland. Pal! Og så vil vi gerne sige tusind tak til jer alle sammen. Tak fordi I kom i dag. Og I kom rigtig godt hjem. Måske ses vi igen en anden gang. Tak for nu. Tak skal I have.